Bostøttens brugere kan døje med forskellige psykiske eller sociale udfordringer, og på dårlige dage kan det være en stor hjælp at mødes med sin bostøtte ansigt til ansigt. På netop disse dage kan det også være særlig svært at få taget sig sammen til at tage kontakt. De svære tanker kan være nok i sig selv, og måske har man heller ikke fået støvsuget. Måske har opvasken tårnet sig op over nogle dage, så hvad gør man? Det kan være svært at holde fokus i samtalen, og nogle gange kan det måske endda være fristende helt at aflyse. Digital kontakt kan være en måde at imødekomme udfordringer som disse. Vi har kaldt det for virtuel bostøtte. Vores virtuelle bostøtte er primært foregået gennem videosamtale, men også ved brugen af apps og chat. Vi har iværksat projektet, fordi vi i den virtuelle bostøtte kunne se flere potentialer. Det kunne måske være rart for nogle brugere, at naboerne ikke behøvede at se kommunens bil parkeret uden for ens lejlighed. Samtidig har vi øjnet en mulighed for mere fleksibilitet, netop fordi bostøtten ikke hver gang skal ud og køre for at ses med sin bruger, men i stedet kan sidde hjemme eller på sit kontor. Det betyder samtidig, at bostøtte og bruger i stedet for at lægge et koncentreret besøg midt på ugen, nu lettere vil kunne sprede sine møder i mindre bidder over flere dage til glæde for begge parter. I projekt Virtuel Bostøtte har vi også set et potentiale for at skabe større tryghed hos brugerne, i det de med bærbare computer eller tablets har fået mulighed for at tage bostøtten med sig på farten. For eksempel i parken, hos lægen, på ferien eller i svømmehallen. Nej, okay, måske ikke. Men vi har nu fået afprøvet flere af disse situationer, og det har desuden vist sig, at også apps kan være tryghedsskabende for nogle brugere. Eksempelvis navigationsapps med kort over byen, du befinder dig i, så du altid ved, hvor du er. Eller rejseplan, der fortæller dig præcis, hvordan du kommer fra A til B. I projekt Virtuel Bostøtte har bostøtteordningens brugere og medarbejdere i 5 kommuner arbejdet med de nye medier. Aarhus, Favrskov, Randers, Viborg og Herning kommuner har nu afprøvet virtuel bostøtte gennem knap 2 år. Med fokus på videosamtale mellem bruger og bostøtte, på peer support i samarbejde med Sinds pårørende rådgivning, hvor brugerne har fået hjælp og støtte fra ligesindede, der kender til følelsen af at have det svært, samt brugen af apps til støtte og selvhjulpenhed hos brugerne. Projekt Virtuel Bostøtte er et 2-årigt projekt støttet af Trygfonden.